ved den nye Adria Altea 552 PK. Det er en vogn, hvor man uden problemer kan være 5 personer i den. Og det, der er smart ved den, det er, at den er kun 2,30 bred. Prøv lige at se her. En god, stor dobbeltseng. Går hele vejen over, så er man lang, så er man op på de her 2 meter, så kan man uden problemer ligge i den. Her har vi en sidegruppe. Der er faktisk kun plads til 4, så man skal sørge for, at der skal sidde en for enden, hvis man vil bruge den til 5 sovepladser. Betrækket her, det er også nyt. Der kan man vælge noget forskellige betræk, så alt efter hvad man har lyst til, så kan man vælge der. Jeg synes ikke, det her det er lige det allerpæneste. Her har vi sidegruppe, eller seng hernede, seng herop og seng her, eller køje, hvis man skal kalde det på den måde. Det, der er godt ved Adria, det er, hvis I lægger mærke til det, så har de smidt den nederste køje helt ned til jorden. Så der er rigtig meget plads. Og længde, det er noget af det, de er gode til. Køleskabet har vi her, og det er op på 190 liter, eller 189 liter. Så det er altså virkelig et stort køleskab. Godt med køkkenbordsplads. Og de nye Aviva, de har fået en masse lækre skuffer. Prøv lige at se her. Rigtige køkkenskuffer, der kan køres helt ud. Og det har vi også her. Hele vejen ud. Og nederst er der så lige en lille foldeskab. Der kører vi dog ikke helt ud. Vi kan lige prøve at gå ud og kigge ud på badeværelset. Der er et skab herhen for enden også. Herude har vi brugskabinen, toilet, håndvask, der kan klappes ned, og skabsplads herovenover. Altså, jeg synes, der er rimelig godt med plads herinde. Og der er køjer, altså vindue til hver køjerne, det er også noget, man lige skal bemærke. Om foran har vi gaskassen. Der er nogle gasstøddæmper, og der er rimelig godt plads. Hvis man vil have reservehjul med, så er der plads til det, og hvis man vil have en spildevandstank, er der også plads til det. Det er ikke standard, det kommer som ekstra. Stabilisator, det er standard på den. Glasfibertag er også standard på den. Jeg synes, den nye Altea, den er blevet noget flottere indvendig end den, der var sidste år, og blevet lidt mere ungdommelig. Og jeg synes også, den her 552 PK har en super god indretning.